Ikke meget her. Jeg ser, om man kan. Skal den ikke under på det? Ja, kom god. Det er lidt lort med mig. Jeg tror ikke, det er et dark type angreb så far. Jeg tror, det er ild eller fighting. Ja. Og det er også fair nok. Se, den er lidt usikker for mig, den her, fordi hvis den har et dark type move til den der, så er den rimelig godt. Det er rimelig dumt, man shiver i hvert fald. Jeg tror faktisk, at det er mere her. Altså, de der shields der, dem kan vi godt bruge. Det er fint med mig. Det shields er helt fint med mig. Tabte en shield, ven. Ej, lad os bare gå for at tage den hjem. Og så skal vi lege lidt mere, men fuck det. Hej. Hej.